Hej med jer, så bliver det torsdag, og jeg kan sige jer, det er den bedste torsdag på hele året, næsten på nær juleaften og alle de her ting der for børn og alt der. Men i aften kl. 24, der udgiver vi hele kalenderen for alt, hvad vi har på events til næste år. Og der er virkelig gode ting. Vi har blandt andet udvidet barnkode fra 2 til 4 gange. Så er der en vild, lækker, spritny skaldyrsaften. Så kører vi vinterferie og efterårsferie. Der har vi smørbrød af libetum. Så kører vi muslinger og østersaften. Der er pikvar og kaviaraften. Så kører vi selvfølgelig vores ålegilde, som vi plejer, og hummeraften. Og ikke mindst at forglemme kropskalors. Krebsegilde, den kommer vi ikke udenom, så den er her igen til næste år. Og så er der masser af andre ting også, så det er bare ind og nappe nogle billetter. Og hvis du står og mangler en rigtig god julegave, så er det da helt klart en mulighed. Så ind i aften kl. 24, tjek vores hjemmeside, og så nappe nogle billetter, til det I godt kunne tænke jer, fordi det går virkelig stærkt. Så, men skal vi ikke hoppe i delikatessen og se, hvad vi har til jer i den her uge? Nu skal I prøve at se med her. Alle de lækre rejer, der er som sagt altid den med chorizo. Der er vores rejer i ravioli, der er piri i mango og chili. Hvidløgsrejer, der er vores almindelige rejer, der er Bollywood i kokosmælk og indisk karry. Så er der de mexikanske. Masser af lysstegt tun har vi også lavet til jer. Der er masser af de gode sild, så det er bare at give den gas. Så kom ned og nap lidt alle godterne til jer, men skal vi ikke hoppe over i det ferske og se, fordi der er virkelig også gode ting, og det bliver ved. Det bliver ved til en god pris. Prøv at komme med her. Meget flot pikvar. Lige til at skære en lomme i og komme krydderurter og ting og sager ind i. Og I tror, det er løgn? Det er altså stadigvæk 75 kroner for et halvt kilo. Ja, man skulle tro, det var løgn, men den er god nok. Så kom endelig ned ad nap, vi har masser af dem. Meget flot laksefilet. Virkelig en flot vare også. Og så skal I se her. Prøv lige at se nogle krabbeklør, der er kommet. Virkelig store og flotte. Der har vi et helt kilo for 145, så det er bare at komme ned og give den gas. Der er virkelig flotte sildefiléer. Hvis I er ved at være der, hvor I skal til at lave hjemmelavet sild til jul, eller begynder at tænke på det, så er der 5 stykker for 35. Der er meget flotte torskeløgns også. Og ligesom havtæskehalen her, som også er en vild lækker vare, så kan man altså godt lige gøre det, men lige kan komme noget skinke eller noget bacon rundt om, og så ind i ovnen med det. Det er kreds for den sarte hals, du. Der er selvfølgelig også de multi-internationale 4 laksebøffer for 189,95. Der er flot kulmule. Gode portionsstykker, hvis man ikke spiser så meget. Der er 4 stykker for 119 kroner. Der er meget flot torskefilet også. Også en lækker vare, som også virkelig er godt nu, hvor vandet er koldt og det hele. Prøv nu lige at se her. Meget flot tun. Også en virkelig lækker vare. Kom ned, og så skærer vi den ud i nogle bøffer til jer, kan få tryllekrydder med, hvis det er det, I vil. Eller I kan bruge det til sushi, hvis I har lyst til det. Så det er bare at komme ned og give den gas. Der er masser af rødspættefiléer. Også en virkelig god vare. 10 stykker for 149,95. Masser af det håndskåret. Der er vores hjemmelavede lakseruller. Der er koldere laks. Den gravede laks, som vi selv graver nu også. Og der er flot hellefisk. En bakke for 55 og 3 bakker for 149,95. Og så er jeg jo nødt til at sige, fordi Brian har jo et eller andet med, at det er mig, der er Nordeuropas største ryger, men Mikkel er jo nok blevet verdens største ryger hernede. Altså han ryger så meget varm og laks, at det er helt vildt. Så der er masser af det. Der er 5-korns peber, der er mexicansk, der er neutral, og så er der rosmarin hvidløg. Så kom ned og giv den gas. Han har lavet sindssygt meget af det. Og så husk, jeg gider ikke at lave noget i aften. Jeg vil gerne have dem noget med noget flødekartofler, og lille mor er mest på kur med grøntsager, så der er lidt til jer begge to, hvis I gerne vil det. Så der er den med flødekartofler og havtaske. Der er den med forgrillede grøntsager og kryddersmør i bunden til lille mor. Der er rødspættefiléer med kartoffeltårne. Så er der laks eller creme. Der er sennepsbagt torsk.
Der er laks lasagne med hjemmelavet hummersovs. Der er butter salmon. Og så er der vores pandekager, enten med skaldyr eller med laks. Så det er bare at komme ned og give den gas. Der er masser af gode ting til jer. Og vi er klar, som sagt, altid hele weekenden. Og husk det nu, ind og nappe nogle billetter ind på hjemmesiden. Det bliver vildt. Det kommer til at gå stærkt, og der bliver masser af gode idéer til julegaver og ting og sager. Restauranten er åben hele weekenden. Masser af kold øl, og julebryggen er jo selvfølgelig også. Så kom ned og giv den gas. Så have en god weekend, og vi ses.